Og med disse ord, der blev debatten om Nicolas Bender og hans fremtid, altså på en, for en stund i hvert fald, sat lidt på standby, og nu er det altså seriens tur til at spille spørgsmålene derhjemme. Og Benjamin, vi ligger for med dig, ja. Fordi Simon Bitsch, og jeg har altså tilladt mig at tage min telefon frem, fordi altså der spørgsmålene, de står. Simon Bitsch, han spørger, kunne Jürgen Klopp blive kommende dansk landstræner? Nej, det tror jeg så alligevel ikke, han kunne. Jeg synes, at det kunne være enormt spændende. Men nej, det kunne han ikke, som jeg lige vurderede. Det er, der er vi nok i for høj en lønramme. Det tror jeg bestemt også, desværre. Mm-hmm. Flemming, Tom Kjær spørger, hvad synes du om Per Emil Højbjergs sæson i Augsburg? Den har været mere end godkendt. Altså, det er jo ikke sådan, at han kommer fra Bayern München, fordi man har det prædikat, man skal spille hver gang, man skal stadig bevise sig selv. Og han har også siddet ude nogle kampe, men har fået en vigtig erfaring nu, og det, jeg kan godt forstå, at Augsburg, som også har haft en fremragende sæson og kommer i Europa League nu, at de gerne vil fortsætte med ham, fordi han har en spiller, som har den... Det er bare en München-gen i sig, vinder-gen og altid til stede, og det sætter de pris på, så han har haft en rigtig fin sæson. Men han har nok et mere positivt problem med at vælge sin fremtid, end den anden her, vi snakkede om. Erik, du får lov til at få et spørgsmål fra Claus Eberhard Møller, der spørger, hvilket af top 4-holdene får sværest ved at beholde deres placering i næste sæson? Jeg går ud fra, at vi snakker LK Superligaen her. Ja. Nå, jamen, så skal vi jo nok sige, at den er sådan, at... Jeg tror, der er bred enighed om, at Brøndby, FCK og FC Midtjylland, det kommer til at blive det, og så er der et hold tilbage, ikke? Det er Randers. Det kan ikke være andet end dem. Jo, det gør lidt ondt, Erik, at høre det som gammel Randers-dreng, men desværre tror jeg nok, du har ret, hvis man endelig skal vælge et hold der. Kasper Højgaard, samme. Claus Eberhard Møller, han er kommet med en masse gode spørgsmål. Han spørger, AGF eller Viborg, hvem af dem overlever i næste sæson? Oh, ja. Overlever de begge to. Det vil jo så, jeg tror, ifølge nogle statistikker være helt uhørt. Er der altid en, der rykker ned, ikke? Jeg tror at Viborg overlever, og det tror jeg også, at AGF gør. Ja, altså et spændende svar. Og vil du også have eksperterne herinde i studiet til at svare på dine spørgsmål, så gælder det altså bare om at skrive til os på Facebook eller Twitter, og vi vælger selvfølgelig de bedste til næste uges udsendelse.